لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inden i dag skulle have været 25 af Allahs løfter til de trogne, men det bliver 19 løfter til alladhina amanu, til dem som er de trogne, fordi Allah azza wa jal, han har lovet en masse til de trogne. Og når Allah subhanahu wa ta'ala, han lover noget, så er det sandt. Så hvis man er troende, en person som frygter Allah, så vil det ske. De her løfter, som Allah, som Allah azza wa jal har lovet. Og hvis det ikke sker, så skal man vide, at der er noget galt med en selv. Fordi Allah azza wa jal, han holder altid det, han lover. Så jeg vil inshallah tage punkt efter punkt og tage de her 19 punkter inshallah. Det første punkt, det er al-jannah. Allah azza wa jalla, han har lovet til de troende, at de vil komme i jannah. Og faktisk, vi har ikke brug for de andre punkter. Når vi ved, at det bedste, man kan opleve, det bedste, man kan opnå, det er jannah, så har man ikke brug for de andre punkter. Fordi når vi tænker over jannah i forhold til sammenligning med dunya, eller i sammenligning med jahannam, så er det intet. Det kan slet ikke sammenlignes. Og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han sagde, at vi vil kun komme i jannah ved hjælp af Allahs nåde. Vores gode gerninger, det er ikke nok. Vi kan lave så mange gerninger, som vi har lyst til, men hvis Allah ikke tillader, at vi kommer i jannah, så kommer vi ikke til. Men det er ikke ens betydende, at vi ikke skal gøre noget galt, at vi skal ikke gøre det, som vi har forpligtet. Men man skal bare huske, at vi kommer kun i jannah ved hjælp af Allahs nåde. Og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han sagde til dommedagen, så vil Allah azza wa jal, han vil bringe en troende frem, som har lidt rigtig meget i den her dunya, i den her verden. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han vil dybe ham ned i jannah i kort øjeblik. Og så vil Allah azza wa jal, han vil spørge sin slave, har du nogensinde lidt i dit liv? Og så vil han sige, ja Allah, jeg har aldrig oplevet noget hårdt i mit liv, som han. Fordi han så et kort øjeblik af dem. Og så siger Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han siger også, at Allah subhanahu wa ta'ala, han vil tage en kafir, en ikke troende, som har haft det bedste liv i den her verden. Og så vil han også støve ham ned, men hvorhen i jahannam, for et kort øjeblik. Og så vil han blive spurgt, har du nogensinde haft det godt i den her dunya? Så vil han sige nej. Han vil glemme alt det, han havde. Alt de gode ting. Alle de penge, han havde. Alle de ejendom, han havde. Alle de ting, han har gjort. Det vil han glemme, lige så snart, at han ser et kort øjeblik af jahannam. Må Allah beskytte os. Og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han har beskrevet al-jannah, hvor han siger, al-jannah er, at intet øje har set, intet øre, som har hørt, og vores hjerne ikke forestiller det. Lige med, hvor meget vi prøver. Lige med, hvor meget vi prøver at forestille, hvordan jannah er, så kan vi ikke, for vi har ikke set det. Det er over vores forventninger, subhanallah.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han så dem i sin egen øjne, og han prøvede at beskrive det så godt han kan, så vidste han, at det harbe, de vil ikke kunne forstå det fuldt ud, fordi de ikke har set det ved deres egen øjne. Men så skal man spørge sig selv, hvad er der i Jannah? I Jannah, hvor du lever for evigt, hvad mere kan du ønske? Du kan gøre, hvad du vil. Du har ingen aftaler. Du har ikke noget arbejde. Der er ingen bekymring. Der er ingen hovedpine. Alt det du har, og alt det du gerne vil have, det får. For eksempel, du vil gerne høre historien om Musa i Quran, alayhi salam. Og du vil gerne vide mere om den her historie, så kan du aftale en tid med Musa, alayhi salam. Han har ikke travlt, og du har ikke travlt. Det er ikke fordi du har en aftale. Du har millioner, du har et evigt liv, subhanallah. Så du kan gå over til ham og være på Aarhus ham og høre historien med Musa alaihi salam, der har været under faraos tid. Eller du kan være sammen med det bedste menneske, det er Muhammad salat rabbi wa salamu alaihi, og du kan være der som du har lyst. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har ikke travlt. Og de områder, de territorier, du får, ja, subhanallah, det kan ikke beskrives. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han fortæller, at den laveste rang i Jannah, den laveste status i Jannah, er at den sidste mand træder ind i Jannah, og han ejer 10 gange mere i den her dunya og samarien. Det er mere end alle de konger eller præsidenter, vi har set. Fordi hver konge, han har et lille jord, et lille stykke jord, som han ejer. Et land, et lille område. Men til gengæld, den her person, som har den laveste status i Jannah, det er større end hele den her dunya. Så prøv at se de her konger, prøv at se de her præsidenter, hvad de kæmper for. De kæmper for et land, som ikke engang kan beskrives med Jannah. De begår endda drab, de begår snyderi, de undertrykker et folkefærd, de laver masse drab. For hvad? For at få et stykke jord. Prøv at se, hvad Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har lovet os. Så vi kan få noget, der er større end det her. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sagde, hvis du beder et top rakat sunnah, så vil Allah subhanahu wa ta'ala bytte dig i sådan en jannah. Top rakat sunnah, så får du et hus i jannah. Subhanallah. Det er det, som Allah subhanahu wa ta'ala har lovet de troende. Det her er kun for de troende. Punkt nummer to. Allah Azza wa Jal, han har lovet de troende lys, fordi til dommedag, hvor folk skal over al-sirat, broen, så vil det være mørkt. Og det er en bro, som er tyndere end et hår, og som er skarpere end et barberblad. Men der er intet lys. Og det er umuligt at få lys, medmindre det kommer fra Allah Azza wa Jal. Så kraften af lyset, det vil afhænge af, hvor meget der var lys i dit hjerte, i den her dunya. Så det lys, som er i dit hjerte, det er ikke et fysisk lys, men det er de ibadat, du har lavet, det du har gjort for islam. Det vil komme til dommedagen som en fysisk form. Og nogen, hvis de har dedikeret deres liv for islam, de vil have et kraftigt lys. Hvis der er 1000 vand, det skinner.
Og nogle de vil have mindre. For eksempel 100 watt. Og nogle de vil have et lys, der hele tiden går ud af el. Nogle gange er det tændt, og så bliver det slukket. Så bliver det tændt, så bliver det slukket. Og det hele afhænger af, hvor meget iman du hører dit hjerte. Så dem, som har et kraftigt lys, de vil kunne løbe over den her bro. Det er tydeligt for dem. Andre, de kan gå. Og nogle, de bliver nødt til at tage et skridt, og så stop, indtil lyset det oplades igen. Og så tager de et skridt igen, og så bliver det opladt. Og så er der nogen, som slet ikke har noget lys. Ej. Og det var dem, som falder ned i jahannam. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Punkt nummer 3. Allahu azza wa jal, han er sammen med de troende. Inna Allah ma'a al-mu'minin. Han er sammen med dem, som tror. Og hvad betyder det? Det betyder, at du ikke brug for andre. Musa, alaihi salam, og Harun, de blev beordret af Allah azza wa jal, at de skal gå hen til faraon. Og det var på det tidspunkt, hvor Musa var flygtet fra Egypten. Fordi han har lavet den fejltagelse med at komme til at dræbe en. Ved en fejl, siger det jeg mener. Ved en fejl. Men på grund af faraons uretfærdige system, så dømte han Musa til, at han skal blive henrettet. Så derfor flygtede Musa. Men nu fortæller Allah azza wa jal, at Musa skal tilbage til Egypten. Men han skal ikke kun gå tilbage til Egypten, han skal også fortælle faraon, at du er galt på den. Og følg mig. Så Musa alaihi salam var selvfølgelig bekymret. Så han sagde til Allah azza wa jal, vi er bange for, at han kan skade os. Men han er, Musa alaihi salam, han er flygtig. Men hvad sagde Allah azza wa jal? Han sagde, la takhaf, ikke vær bange, fordi jeg er med dig. Jeg hører og jeg ser. Allah azza wa jal er sammen med de troende. Du har ikke brug for andre. Når Allah subhanahu wa ta'ala har bestemt noget, så kan ingen ændre det. Lige meget hvad. Om de hentede hele menneskeheden, så kan de ikke ændre det, medmindre Allah han tillader det. Så hvis du tænker på Allah, så vil Allah tænke på dig. Og hvis du glemmer Allah, azza wa jal, så vil Allah han også glemme dig. Så man skal huske, at man aldrig skal glemme, at Allah azza wa jal, han er med en, som tror. Og han vil være med ham. Han vil hjælpe ham i situationer, hvor man tænker, her kan jeg slet ikke hjælpes. Men Allah azza wa jal skal gøre, hvad han vil. Punkt nummer 4. Allahs nåde. Allah azza wa jal, han viser sin nåde til de troende. Dem som tror på Allah, og dem som arbejder for islam. Allah azza wa jalla, han er den mest gavmi. Så han giver dig mere, end hvad du fortjener. Det er godt, at du har ydet dig rigtig meget, ydet dig rigtig meget for islam, men Allah han giver dig mere, end det du fortjener. Til hans lav. For eksempel Musa alaihi salam, før han blev profet, så var han far vild ud i ørken. Og det der er historien, hvordan han blev profet alaihi salam. Så Musa alaihi salam, han prøvede at finde en vej, fordi det var mørkt og det var koldt. Så pludselig så ser han en brand. Han ser noget ild. Men subhanallah, det var kun ham, som kunne se det. Hans kone kunne ikke se. Så han sagde, jeg vil tage hen til den her ild, og så vil jeg hente noget ild, på grund af det er nat, og det er koldt. Eller jeg kan finde en, som kan hjælpe os. Det er klart, hvis man ser en bål,
Eller det var en, så tænker man, at der er nogen til sted. Så Musa er far vild, og han vil gerne finde vejen, så han tager derhen. Men subhanallah, han finder ikke en vej til Egypten, men han finder en vej til Jannah. Fordi det var der, hvor Allah Azza wa Jal, han taler med Musa alaihi salam. Så Musa, han led efter noget, hvor han har brug for hjælp, men Allah, han gav ham noget endnu mere. Allah Azza wa Jal, han talte til Musa. Hvad mere kan man ønske? Hvad mere kan man ønske, subhanallah? Nummer 5. Det er at være Allahs ven. Og det betyder at være Allahs ven. At være Allahs ven. Og være beskyttet. En troende, som har Allah, som er deres wali, de har ikke brug for andre. Når Allah Azza wa Jal er din ven, så skal du ikke søge hjælp hos andre. Du har ikke brug for det. Og derfor skal man spørge os selv i dag, hvorfor muslimerne, de søger hjælp af mushrikin, eller fra jahudu og masara, fra jøderne og kristne, når det er Allah Azza wa Jal, der giver dig mulighed. Hvis du gerne vil være Allahs wali, så adlyd Allah. Hvis du gerne vil være Allahs wali, så følg Muhammad sallallahu alaihi wasallam. For eksempel ligesom i dag, for eksempel Al-Quds, Palestine. Vi ser lige så snart, at de her jøderne, na'aratullah alaihum, de gør de her ting på de her muslimer og muslimer i Palestina, dræber dem, torturerer dem, fordriver dem. Så hvad gør muslimer? De siger, vi skal spørge USA om hjælp. USA, I skal komme og blande jer. I skal komme og sige til Israel, I skal ikke gøre de her ting. Og vi alle sammen ved, at USA er støtter til Israel. Hvorfor søge hjælp hos nogen, som forsvarer jøderne? Eller at de siger, at vi har brug for Europa til at hjælpe os. Den eneste, vi har brug for, er Allah Azza wa Jal. Vi har ikke brug for, at jahud og nasara, de skal hjælpe os til at ordne Palestine. Palestine, det kommer kun tilbage, når vi ved, at vi skal adlyde Allah. Og Palestine kommer kun tilbage, når vi skal, når vi finder en masse af Allahs awliya. Det er kun der, den kommer tilbage. Nummer 6. Det er sejr. Den her umma, den her muslimske mission, den vil gerne have sejr. Allah Azza wa Jalla, han har også lovet de troende, de får sejr. Fordi lige så snart vi tager sammen, så får den her umma sejr. Og det er noget, Allah Azza wa Jalla har lovet os. Men det er vigtigt, at vi ikke skynder os. Vi skal have sabr. Der var en sahabe, som har oplevet en masse hårde prøvelser. En masse hårde ting. Så han tog ord til Muhammad sallallahu alaihi wasallam i Mekka. Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam var gang med at bede for en gang. Så den her sahabe, da han kom over til Muhammad alaihi salatu wasalam, så sagde han, ja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, skal du ikke spørge om Allah, han skal give os sejr? Så Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han satte sig op. Han var meget ked af det. Han sagde, at nationerne før dig, de blev henrettet. De vil bringe enhver af dem og placere sværdet på deres hoved, og så vil de skære dem i to. Men han vil aldrig opgive hans din. Og de vil hente en og stikke ham med brændende jern
Så kødet og knoglerne blev adskilt. Men de ville ikke opgive deres del. I Allahs navn, den er din vil få sejr, når en rejser går fra Sana'a i en by i Yemen til en anden by, hvor han hører ingen undtagen Allah og ulve og får, men I er et folk, som har travlt. Allah vil give nasr til den her umme, når han vil. Og den her subhanallah, den her sahabe, han er, de prøvelser han fik, de var ikke lærte prøvelser. Fordi under Umar Khattab, radiyallahu anhu, så spurgte Umar Khattab til både Al-Ansar, dem som boede i Medina, og Al-Muhajirun, dem som immigrerede fra Mekka til Medina, hvad de havde gået igennem dengang. Og den her sahabe, han sagde ikke noget. Han løftede sin trøje og viste sin ryg. Så sagde Umar Khattab, han sagde, jeg har aldrig set noget lignende. Hvordan er det her opstået? Han sagde, at mushrikin og Quraysh, de vil brænde noget sten over et bål i lang tid. Og så vil de kaste mig ned på de her sten. Så jeg røg ned med ryggen. Så vil min hud brænde, og jeg vil kunne lugte min hud. Så de her sten, de efterlod nogle sorte dybe mærker, subhanallah. Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde til ham her, som har oplevet de her ting, og sagde, du skal ikke skynde, du skal have sabr. Og derfor skal man spørge sig selv, hvor meget har vi oplevet selv? Vi klager hver eneste dag. Vi siger, hvornår kommer Al-Quds tilbage? Hvornår kommer Jerusalem tilbage? Men vi har ikke engang oplevet det, som sahaben har oplevet. Vi har ikke oplevet at smage den rigtige sabr. Den rigtige tålmodighed. Prøv at se, hvad den her sahabe har oplevet. Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han sagde, han sagde. Og det er den samme tanke, vi også skal have. Vi skal ikke skynde os. Allah azza wa jalla, når han vil, så vil han det. Punkt nummer 7. Allah azza wa jalla, han vil fjerne for de troende ondskab. Deres ondskab. Fordi vi ved, at Jannah den er ren. Så den tager kun imod rene mennesker. Fordi i dunya, verden, den er blandet. Der er både dårligt og godt. Men al-akhirah, al-Jannah, den er kun ren. Men problemet er, at ingen af os har helt rene sjæle. Vi er som laver fejl. Og Allah azza wa jalla, han har vist os, hvor vi nogle gange kan blive renset vores synder. For eksempel, at man laver tawbah, man anker, man har lavet en fejl, så man søger tilgivelse. Eller man søger tilgivelse af hinanden. Det er også meget vigtigt. Eller man får en sygdom. Allah azza wa jalla, lige så snart du får en sygdom, så Allah har vi fjernet de synder, du har. Eller straffen i graven. Eller at du får straffen i helvede, og efter du har fået din straf, så kommer du i jannah. Så man har mulighed for at blive renset. Men der er nogen, Allah azza wa jalla, han elsker dem rigtig meget. Og han elsker dem så meget, at han skjuler deres fejl, deres synder. Og han skjuler dem både i den her dunya, men også til dommen. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han fortæller om en som vil komme til dommedagen. Og der vil blive givet ham en bog, som er fyldt med hans handlinger i den her dunya. Hvad er det, når vi får den her bog? Så den her mand, hans knæ, de begynder at ryste. Fordi han ved, hvad han har fejl, han har lavet. Så når han læser dem,
her sider, og han ser, at der er synder, så når han til slutningen af bogen, og der er også synder, han de ikke nævnt. Han kan se, at der er nogle store synder, men de ikke nævnt. Så han spørger Allah Azza wa Jal, han siger, ja Allah, der er nogle synder, som jeg gjorde, men som jeg ikke kan se i dag. Allah fortæller ham, Allah tabaraka wa ta'ala, han fortæller ham, ja Abdi, o min slave, jeg har skjult dem i dunya, og jeg vil skjule dem til dig også i dag. Ingen kommer til at vide, det er mellem Allah og mig og dig. Allah vil skjule de troende synder, så længe den troende skjuler sin fejl. Så hvis du har begået fejl, så lad være med at spille smart med det. Lad være med at nævne det. Men lad du tro. Lige så snart du har lavet fejl, så søg om tilgivelse. Men i dag, der ser vi, folk de er stolte over deres fejl. Vi ser, hvordan vi muslimer er stolte over vores fejl. En person har lavet zina. Han går rundt og fortæller folk, jeg har lavet zina. En person, han drikker khamr, han drikker alkohol, og så fortæller han, hvor fedt det var. Hvor meget han nød det. Det er ikke sådan, en muslim skal være. Han skal flove sig over for sine synder. Og det, som er aller værst, er til dommedagen, så bliver dine synder vist. Fordi du ikke har taget det seriøst i den her dunia. Derfor er det vigtigt, at lige så snart man har lavet de her fejl, at man søger om tilgivelse. Og hvis du ser, at en anden bror har lavet en fejl, så lad være med at gå rundt til folk og fortælle folk, prøv at se, hvad han laver. Men skjul hans fejl. Så vil Allah Azza wa Jal, han vil skjule også din fejl. Og gå over og sige til ham alene, at jeg så, det gør sådan sådan. Lad være med at gøre det. Men lad være med at ringe, tage telefonbogen frem og begynde at ringe til alle mulige mennesker. Fordi at tauba, at anger, er noget Allah Azza wa Jal, han elsker. Der var en mand fra Bani Israel, som havde dræbt 99 mennesker. Men i dag, der vil han gerne lave. Så han ville vide, om han kan lave tauba eller ej. Han vidste godt, at hans situation var ikke god. Så han går ind og spørger, om der er nogen, der har viden om, der kan henvise ham til en, der kan fortælle ham om, om han kan lave dåb eller ej. Så det henviser ham til en, som ikke var alim, men han lavede meget tilbigelse. En alim. Og den her person, en alim, han har lavet meget, han har brugt meget tid på at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala. Så han ser ned på synder. Så den her person, han kommer over og spørger ham, og siger, jeg har dræbt 99 mennesker. Kan Allah, tabaraka wa ta'ala, tilgive mig? Han sagde, Allah vil aldrig kunne tilgive dig. Hvordan kan du lave de her synder? Så ender med, at den her mand, han dræber ham. Så nu har han dræbt 100 mennesker. Han kunne ikke lide det her svar. Men han giver ikke op. Han går over og spørger igen, og så henviser det til ham, den rette person. En person, som er ejlem og viden. Og den her lærte, han siger, at hvem kan stå imellem dig og tauba? Allah vil acceptere din tauba, men du er nødt til at forlade den her by. Fordi den her by, den er fyldt med ondskab. Så han var nødt til at gå over til en by, hvor der er fyldt med gode mennesker. Og de vil hjælpe ham, så han vil begynde at tilbyde Allah. Så den her mand forlader den her by, men mens han er på vej over til den her by, så der kommer
englen er nået ned, og der kommer englen, der straffer, den kommer også ned, og hver af de to engler mener, at de har ret til hans sjæl. Ingen af den, som straffer, siger, at sjælen tilhører os, fordi han ikke nåede den anden by, den gode by. Så han skal i helvede. Mens den anden engel, der siger nej, fordi hans intention var tauba. Han havde en god intention. Fordi de ikke kunne være enige, så Allah Azza wa Jal, han sender en anden engel til at løse den her uenighed. Og den her engel, den siger, for at løse problemet, så skal I måle afstanden fra det sted, han døde, til den, det sted, den nye by, og fra det sted, han døde, til den, hans gamle by. Og hvis han er tættere på den gode by, så vil han komme i sig. Og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sagde, at han var tættere på hans gamle by. Der, hvor han dræbte mennesker. Så han tilhørte at komme igen. Men Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, at da englerne målte afstanden, så beordrede Allah azza wa jal, at jorden skulle ændre dens dimension. Så afstanden mellem ham og hans gamle by, det blev længere. Og afstanden mellem der, hvor han døde, og den nye by, det blev kortere. Så han røg direkte i Jannah. Og så kan man spørge sig selv, Allahu Azza wa Jal, han kunne have lade ham dø tættere på byen. Men det er for at vise os, hvor meget Allahu Azza wa Jal, hans nåde, hvor stor den er. Hvor meget, når en person han elsker, når han vil kalde ham tauba, hvor meget Allahu Azza wa Jal, han elsker det. Og derfor er der intet, der kan stå i vejen for dig at tåbe. Det er aldrig for sent. Det er wallahi kun for sent, når Malik al-Maut, dødsenglen, den kommer og tager din sjæl. Men det er ikke for sent nu at lave tåbe. Og sige, jeg vil tage mig sammen. Men har muligheden nu også i Ramadan. Den velsignede måned. Den måned, hvor Quran det kom ned. Og sige, jeg vil tage mig sammen fra nu af. Punkt nummer 8. Kærligheden mellem hinanden. Allah Azza wa Jal, han vil gøre, at de troende, de elsker hinanden. Men man skal vide, at det er en hård kamp at nå derhen. På grund af en fjend, blandt andet en fjend, shaitan, hvem ellers? Shaitan, man skal huske på, at shaitan er ligeglad med Allahs fjender. Han er ligeglad, om de samarbejder eller ikke samarbejder sammen. Om de samarbejder sammen, det er kun en god ting for ham. Men shaitan, han kan ikke lide, når de troende er sammen. Når de er venner. Så han prøver hele tiden at splitte mad. Og derfor er det vigtigt, at man har den forståelse, at man skal have kærlighed til hinanden. At man har den tanke, at man er villig at dø for sine brødre. Man er villig til at opgive hele den her dunja for sine brødre. Og det er en af kendetegnene for Taif al-Mansura. Den sejrige gruppe. Allahu Azza wa Jal, han har nævnt den i Quran. Muhammad sallallahu alaihi wasallam har nævnt dem i hadith. Det er nogen, som er ydmyget over for hinanden. De elsker hinanden. Mens de er hårde over for kuffar. De er hårde over for Allahs fjender. Men i dag, der ser vi omvendt. Vi ser, hvordan muslimerne, at vi er hårde over for hinanden. Vi kan ikke engang stole på hinanden. Men til gengæld er vi bløde over for dem, som bekæmper islam. Og det er en misforstået. Og det er et tegn for nifaq. Det er et tegn på hykleri. At man hele tiden skal kritisere folk, som frygter Allah.
Och det visar man har sydde med hjärn. Eller för exempel man kritiserar Hitzel. Man säger, varför har han det här tøj på? Varför har han sådan noget sundt tøj på? Vi lever i 2010. Hvorfor skal han være så ekstrem? Hvorfor har han skæg? Hvorfor kan han ikke bare være ligesom andre mennesker? Han skal ikke kritisere. Helt. Lige så snart jeg går for at sige noget, så siger jeg, ja, det er rigtigt. Det er ikke en rigtig forståelse for islam. Man skal huske, at kærligheden mellem hinanden er meget vigtigt. Punkt nummer 9. At ingen anstrengelse går til spil. Fordi nogle gange, det har vi oplevet, at man har kæmpet for noget, eller gjort for noget, og så tror man, at det er gået til spil, fordi der ikke kommer noget resultat. Så siger man, at man har givet da'wah til en person, man har givet nasiha, et råd til en person, og han hører ikke efter. Man siger til ham, jeg kan lade være til fest, han siger, ja, selvfølgelig. Og så siger du, at miste det til fest. Og så tror du, at der er noget galt, eller det spilder tid. Nej, det er aldrig spilder tid at gøre god gerning. Fordi succes er ikke, at du får mange til at komme på samme vej. Det er ikke succes. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han fortæller, at han har set på dommedag en profet med 10 følger. Og så var der en profet med 5 følger. Han hedder Dawud, og der kom 5 følger. En profet med 2 følger. Og en profet med 1 følger. Og så var der en profet med 1 følger, subhanallah. Og forestil dig en person, en profet, han har lavet, en nabi har lavet Dawud hver dag, han har fået 1 følger. Han har givet Dawud i hele sit liv, og så kommer han helt alene til Umar bin Khattab. Er hans anstrengelse gået til spil? Nej, hvorfor? Han får al-jannah. Han har gjort det, han er blevet ordret til. Så man skal ikke tænke på, hvad jeg har anstrengt mig til, hvad der er succes, og hvad der er ikke succes. Men du skal hellere tænke på, har jeg opfyldt kriterier? Har jeg opfyldt det, som Allah subhanahu wa ta'ala har beordret mig til? Man skal hellere have den her tanke. Punkt nummer 10. Beskyttelse for shaitan. De troende, de er beskyttet af shaitan. Shaitan, iblis, har ikke autoritet over dem, som tror. Og dem, som har tillid til Allah Azza wa Jalla. Allah vil beskytte en fra shaitan. Fordi shaitan er den største fjende for muslimer. Han er en åbenlyst fjende. Du kan ikke slås med ham face to face. Han visker til dig. Han er snu. Og en troende, han bruger de våben, som Allah Azza wa Jalla har lært ham. For eksempel, han siger, A'udhu billahi min shaitan rajim. Jeg søger tilflugt hos Allah for shaitan. Eller han ihukommer Allah. Det er svært. Eller han læser ayat al-kursi. Det er også svært. Så hvis du bruger de her våben, som Allah Azza wa Jal og Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lært os, så vil du blive beskyttet af shaitan. Helt tiden nævner de her afgaf. Helt tiden nævner Allah Azza wa Jal. Når du går, når du sidder, når du ligger, inden du sover, når du skal ud af huset, når du kommer hjem fra huset, når du skal over og møde en, når du skal til dans. Helt tiden er du dikker. Shaitan, han hader dikker. Punkt nummer 11. Allah Azza wa Jal vil give de troende stedfæstelse. Et meget vigtigt punkt. Fordi vi alle sammen skal komme igennem prøvelser. Og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han sagde, at solet hud, det gjorde, at hans hår, det blev hvidt. Fordi der var en ære i solet hud, som fortalte,
Wallahu Azza wa Jalla and see how does something feel all the good in Rekhti Vai, Salat al Mustaqim. So must go also in something Levi. The man led the whole supposed Levi. May they get all if the all, if the all, if the all, the whole supposed Levi. Another come a purse, if the purse, if the purse, so they get the whole supposed Levi. And therefore, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and then dua and say, O Ham, Ya Allah, som vinder hjerter, gør vores hjerte stedfaste på din din. Fordi ordet af qalb, hjerte, kommer fra ordet taqallab, som noget, som betyder, det vender og drejer. Ligesom du har en gryde med vand, og du koger det. Så det, som er i bunden, det vil komme i top. Og det, som er i toppen, det vil komme i bunden. Det vil hele tiden dreje sig. Og sådan er hjertet også. Op og ned. Vores hjerter, det ændrer sig. Og det er, hvor man skal spørge Allahu Azza wa Jal, han siger sig tabat. Og det er noget, Allahu Azza wa Jal har nået de troende. Og derfor kan man spørge faktisk de kristne. Og de mener, når man spørger dem om en mu'azizat, hvis man spørger dem om de mirakler, de har i deres bøger, i deres bibel, så siger de, at vi kan føle os, at det er sandt. Og det er kun nok. De følelser, de ændrer sig. Du kan ikke have den samme følelse hver dag. Den ene dag er du glad, den anden dag er du kan ked af det. Den anden dag kan du tro, at det her er rigtigt. Den fjerde dag, så kan du se, at det er forkert. På grund af, at vi er begrænset. Punkt nummer 12. Det er vigtigt, at muslimerne ikke opgiver slutningen. Fordi når man læser en historie, så hvad er vigtigst ved en historie? Er det starten, er det midten, eller er det slutningen? Det er selvfølgelig slutningen. Og derfor skal muslimerne vide, at slutningen er Jannah. De skal ikke glemme det. Når det kommer en situation, det kan godt være i starten, den er svær, eller i midten, den er svær, så ved at der er en slutning. Punkt nummer 13. Allahu Azza wa Jal, han vil redde de troende, eller dine ærmen. Han vil redde dem, som tror. Forestil dig, at du er ude i havet, i en båd. Midt ude i havet, med en masse storm og store bølger. Så vil du huske Allah. Allah Azza wa Jal, han nævner da al-mushrikin, at da de var ude og sejle, og de kunne se de her bølger, så nævner de Allah. Men lige så snart de bliver reddet, så går de tilbage til deres gamle guder. Sådan er mennesker. Og faktisk, man lavede engang et eksperiment med nogle kristne, hvor man spurgte, når du kommer i problemer, ikke kun problemer, alvorlige problemer, der er ikke nogen andre udvej. Hvem kalder du så for hjælp? Kalder du efter Maryam? Kalder du efter Isa? Eller siger du, Ya Rab, O min Herre, hjælp mig. Og selvfølgelig, fordi det er naturligt. Det er en naturlig fitra. Naturlig instinkt. At når en person, han kommer i problemer, den første, han tænker på, det er Allah. Selv ateister, de gør det. Og hvis de siger nej, så lyver de. Masser af episoder har man hørt, nogle ateister, når de kommer i en situation mellem død og liv, den første, de spørger, det er Allah. Så for at blive reddet, så skal du tro på Allah, at han kan redde dig. Og han er den eneste, som kan redde dig. Og derfor skal man også spørge de kristne, at hvis du mener, at Isa, han kan hjælpe dig, så hvorfor kunne han ikke ifølge kristne
redde sig selv, det han blev korsfæstet. Ifølge jer, ifølge kristne, så kunne Isa ikke redde sig selv, da han blev korsfæstet. Så hvorfor skal jeg spørge en, som ikke kunne redde sig selv? Så hvordan skal han redde mig? Derfor er den eneste, der kan redde mig, det er Allah Azza wa Jal. Og Allah Azza wa Jal har givet masser af eksempler på det. Og det bedste eksempel er Yunus alaihi salam. Fordi Yunus, han kom i nogle problemer. Og det er ikke en lille problem. Han blev slugt af en hval. Og Ibn Kathir, rahmatullah alayh, han nævner det. Og han siger, at da Yunus alayhi salam, da han blev slugt af den her hval, så besvimede han. Og da han vågnede, så troede han måske, at han lå i hans krav. På bælmørkt. Bælmørkt. Men lige så snart han mærkede sig omkring, så vidste han, at han var inde i vanens mænd. Og man skal vide, at være i vanens mave er ikke en behageligt behagelse. Men det er ikke luksus. Det man skal huske på, at vanens mave er faktisk en af de stærkeste maver. Fordi en hval, det behøver ikke engang at tyk. Ligesom os. Eller andre fint, eller andre dyr. Den sluger bare. Fordi den har så en kraft i maven, at det, som kommer ind i maven, det opløses med det samme. Subhanallah. Så kraftig er maven på sin hval. Som Yunus alaihi salam, han kunne mærke det tunge pres fra den her hval. Hele hans krop, det kunne mærke det. Og han vidste, Allah Azza wa Jal, han var den eneste, der kunne redde ham. Så hvad gjorde han? Han lavede sujud. Han satte sin pande ned på vanens mave. Og han sagde, ja Allah, jeg laver sujud til dig i sted, hvor ingen andre har lavet sujud til dig før. Hvem har lavet sujud i en van? Det er kun Yunus alaihi salam. Og så sagde han, La ilaha illa ant Subhanaka indni Kuntum min al-dalimin. O Allah, der er ingen andre Gud undtagen dig. Æret være dig, jeg har sandelig fejlet. Den bedste dua, jeg kan lave. Ja. Fordi vi skal huske, rikker, han laver rikker, så kommer der lys ud. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, at englene ser i den her dikker, ligesom du ser stjernen i himlen. Så da Yunus lavede den her dikker, selvom det var mørkt, det kom for en mave nede i havet, som er mørkt. Men det fyldte lyset, så englene kunne se. Og Yunus alaihi salam, han havde nogle gode forbindelser. Han havde de bedste advokater. Det var ikke nogen advokater fra Amerika eller England eller fra Europa. Det var al-malaika. England. De bedste advokater. Så de her engler, de kendte ham godt. Fordi Yunus alaihi salam var kendt for at lave gode gerninger og lave masser af dikker. Så de vil altid kunne se det her lys, der kom fra Yunus. Så de vidste, at da det her lys kom, at det var fra Yunus alaihi salam. Så de her malaika, de tog op til Allah Azza wa Jal. Så sagde de, ja Allah, er det ikke lyden for din slave Yunus? Allah Azza wa Jal, han sagde ja. Så sagde al-malaika, vil du ikke være nået over for ham? Så sagde Allah Azza wa Jal, sagde han, ja, jeg vil vise min nåde over ham. Allah Azza wa Jal, han fortæller hvorfor. Han sagde, hvis det ikke var fordi, at Yunus klarede at lave dhikr, så
Så han været i vanens mave helt op til Yom HaQiyam. Hvis Yunus alaihi salam, hans tunge ikke har lavet dækker hele tiden, så har han været i vanen helt op til dommedagen. Så på grund af hans iman, på grund af hans gode gerninger, at Allah Azza wa Jal han hjælper. Og det er for det vigtigt, at den her dækker, den her tunge, den siger de gode ting. Og at man husker Allah Azza wa Jal i de nemme tider og i de svære tider. Vi skal ikke være egoister og kun huske Allah, når vi har brug for det. Fordi man skal huske, hvis man husker Allah i de nemme tider, så vil Allah Azza wa Jal også huske en i de svære tider. Nummer 14. Allah Azza wa Jal vil rette en, hvis man er en af de troende. Alladina aman. Og så kan man spørge sig selv, jamen jeg er allerede rettigt. Jamen jeg er allerede muslim. Men man skal huske på, at selvom man er troende, har du stadig brug for retledning. Fordi Allah Azza wa Jal kan fjerne den på kort sekund. Og det er også derfor, at det er en hikmah. Det er en visdom hver dag, vi siger hver dag. Når vi laver salam, surat al-Fatiha. Ihdina as-sirat al-mustaqim. Retled os til den lige vej. Så man skal ikke tro, at fordi man er forholdende, at man laver sin salam, eller man faser til en khalas, nu er retlet, retligt. Det er forkert. Man skal hele tiden lave dua til Allah Azza wa Jal, at han ikke fjerner den her retlet. Nummer 15. Velsignelse. Barakat. Allah Azza wa Jal, han vil give de troende barakat, velsignelse. Og man skal ikke tro, at barakat, det er ved at få en Mercedes eller et hus. Det har ikke noget med dunya at gøre. Muhammad sallallahu alaihi wasallam lovede sin sahabe ikke dunya. Fordi der er ansar, dem som boede i Madina, kom til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så sagde Muhammad alaihi salatu wasallam, han sagde, I skal beskytte mig. Så spurgte de ham, hvad får vi til gengæld, ja Rasulullah? Han sagde, al-jannah. Så når vi gør noget, så skal vi gøre det for Allahs skyld, og intet andet. Allah Azza wa Jal, han fortæller os også, at hvis den her jord har synder, så vil den her, de her barakat, de vil forsvinde. Og hvis der er iman, der er gode ting, så vil det komme barakat. Og så skal man spørge sig selv, hvornår vil den her tid komme? Det vil komme under Isa alaihi salam. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han siger, at der vil være så meget baraka til den tid, at mælken, som kommer fra kongen, det vil være nok for hele stammen. I dag er jeg ikke god nok til iman. Men det vil være nok til hendes dam. Og en frugt, en frugt, subhanallah, vil være nok til hendes klan. Hvorfor? Fordi verden vil blive styret af islam. Folk vil sige, la ilaha illallah. Nummer 16. Fred og sikkerhed. I dag, der ser vi hver dag. Der hører vi hver dag. Den ene og den tredje, den anden og den tredje, den fjerde, de siger, vi kommer med fred. Selv Bush, vennen af shaitan, han siger, jeg kommer med fred. Alle i dag kan godt lide at sige, vi kommer med fred. Men de er alle sammen nogle løgner. Den eneste, der kan give fred, er Allah Azza wa Jal og ingen andre. For eksempel, ligesom når Isa alaihi salam kommer, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han siger, at når Isa han kommer, så vil alle religioner forsvinde. Og den eneste din, den eneste religion, der er tilbage, er islam. Og så vil det komme fred. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han siger, at løver vil lege med kameler. Og tiger vil lege med køer.
at ulve vil lege med får, og børn vil lege med slange. Og ingen af dem vil komme til skade. Det er fred. Ikke kun med, at der kommer fred mellem mennesker, men der kommer også fred mellem dyr. Og nu har vi nogensinde set en løve og en kamel lege sammen. Det kan ikke lade sig gøre. I ved, en løve vil æde dem med det samme. Punkt nummer 17. Tilgivelse. Allah Azza wa Jalla, han vil tilgive en. Allah, han siger til dem, som tror og gør gode gerninger, dem har Allah lovet at tilgive. Punkt nummer 18. Det er en frygt og sorg. Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner, at dem, som tror og laver gode gerninger, at de vil ingen frygt eller sorg have. Allah vil beskytte de troende. Allah tabarak wa ta'ala vil beskytte Al-Quran. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han sagde, at det vil være en gruppe, som vil holde på al-haq på sandhed. Helt op til domdagen. At-Ta'if al-Mansur. Så men vi skal ikke være bekymret for beskyttelsen af islam. Den kommer til at ske med eller uden. Det eneste, du skal være bekymret om, du har spillet en rolle eller ej. Har du været med til at bære islam? Fordi religionen af islam, den er ikke brug for dig, men vi har brug for islam. Religionen er beskyttet af Allah tabarak wa ta'ala. Om du arbejder for den eller ej. Og hvis du ikke arbejder for den, Allah Azza wa Jal, han vil udslætte dig, og så vil han hente en ny generation. Han vil starte dig og få en, og hente en anden generation. Så ikke vær bekymret. Men vær heller bekymret, om du har dedikeret dit liv for islam. Og det sidste punkt, på grund af tid, er dem, som tror, de har et godt liv. Det er ikke en fantasiverden. En værre, som arbejder forfærdeligt for islam, han vil have et godt liv, som er rent. Så wallahi, brødre og søster, de troende, de har et godt liv. Og du skal ikke blive narret af det, du ser. Fordi du gør, det, du ser, er ikke det, du har forestillet dig. Hvad mindre du har prøvet. For eksempel, du ser en rig mand, en rig, ikke troende person, som har et dunja under hans hånd. Og han virker meget glad. Men du ved ikke, hvordan hans indre er. Og han ved heller ikke, hvordan den troende indre er. Fordi han har aldrig smagt af al-iman. Så han det håber, at han føler sig glad. Men han ved ikke, at der er noget, der er bedre end det. Som selv ikke kan sammenlignes. Ibn Taymiyyah, rahmatullah alayh, han sagde, hvis kongen vidste den glæde, de troende havde, så vil han prøve at fjerne det fra de troende. Men de har aldrig prøvet. Så man skal huske, en vær, som ikke har Allah i sit hjerte konstant, han lever i et elendigt liv. Fordi det Allah, han giver til de troende i deres hjerte, det kan ikke beskrives. Og det kan heller ikke købes. Om du har billioner af penge, det kan ikke købes. Fordi det er en ro, som er mere værd end hele den her dunya. Ibn Taymiyyah, rahmatullah, han sagde, hvis min fjende smider mig i fængsel, så har jeg mulighed for at hukke om Allah. Og hvis min fjende fordriver mig ud af landet, så er det en form for rejse for mig. Og hvis min fjende dræber mig, så dør jeg som en shahid, en martyr. Så hvad kan min fjende gør med mig, når jeg bærer al-jannah i mit hjerte? Min jannah er i mit hjerte, og de kan ikke tage den væk. De kan gøre alt med min krop, men de kan ikke tage min jannah væk, for det, den er givet for Allah Azza wa Jalla. Så det, jeg vil slutte af med at sige, at prøv at se, hvad de tror, hvad Allah Azza wa Jalla har lovet de troende. Prøv at se, hvad man går glip af.
hvis man ikke har smagt den her iman. Allah lover dig jannah. Allah lover dig, at du vil blive reddet. Allah Azza wa Jalla lover dig, at han vil beskytte dig. Og det som er allerbedst, at du kan blive Allahs ven. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Sallallahu alaihi wa sallam. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري